om min suppe, og så sige, at de skal have mit tøj. Ja, vel, sir. Deres tøj, min excellence. Så. Kom så, skynd dig lidt. Okay, okay. Ikke i tid. Nå, den skal lige sidde rigtigt. Er den der? Nu er den klar. Her er deres suppe her. Ja. Og så lige det sidste her. Ja, det var meget godt. Tænd mig lige ind. Det skal jeg nok. Så. Hvordan har vi det i dag? Ja, ja, vi har det meget godt. Skal vi se på harmen? Ja, ja. Ja, den har vi jo fint. Godt. Og kan du væmme op en gang? Ja. Du har det meget fint. Der er ikke noget vejen med dig. Så er det tid til det daglige bad. Okay. Jeg skal hente barberen til dig nu. Okay. Så skal du have barberes. Snud på. Og så barberer vi dig. Det var alt.